Hej, nu vil vi filme, at vi tager lidt mel her og noget sukker over på tallerkenen her. Sukker og mel. Og nu skal jeg ind efter den sidste ting nu. Hej igen, nu har vi lagt alt det her mel, som I kan se her, Og sukker. ned i en lille bæger her. Her er der Og vand. her der er vandglas, Det er ren vand. som vi så vil hælde lidt over i. Så vil vi hælde det ned i, og så ser vi om det bliver tykt. Som det gerne skulle. Så kigger vi. Ui. Det er sådan helt ligesom is. Hvis man rører ved det der, bevæger sig ikke rigtigt. Så vil vi lige prøve at hælde det sidste over i. Se om der sker nogen forandring. Jeg ryster den lidt. Mere vand. Og så skal vi lige have lidt mere vand i. Jeg venter lige. Og vi venter lidt. Så kommer han vist nu. Som I kan se, er det bare nu helt is. Prøv at se, hvis jeg rører ved det. Det er bare sådan en klisterstas. Men sådan gør man det. Det var det for den gang. Se, hej.